Jamen, her holder vi sit Aarhus' frivilligprogram til, og vores frivillige, det er dem, der vi kalder Rethinkere, som er med til at hjælpe blandt andet krydstogtskibene, som ankommer til Aarhus by. Og så lige nu er vi ved at gøre klar til Kong Arthur, som I kan se, kommer ud på Moesgård her til sommer. Ved Kong Arthur, der har vi nogle frivillige statister, som er nogle af dem, som har en rolle på scenen. Og så har vi de her andre frivillige, som skal hjælpe til derude, hvor de hjælper med at sørge for, at folk kan finde deres plads og sælge nogle programmer og være sikre på, at alle derude får en god oplevelse, inden forestillingen går i gang også, og mens forestillingen er i gang. Vi kalder det en værtsopgave, fordi man er med til at passe på dem, som kommer derud, og sørge for, at de får en god oplevelse. I selve frivilligprogrammet, der har vi lige under 1800 frivillige tilknyttet. Det er selvfølgelig ikke alle, der er med hver uge, og det er ikke alle, som er lige aktive. Men for eksempel til et arrangement som Kong Arthur, der skal vi bruge omkring 45 personer hver aften i de her 6 uger, hvor det forløber derude. Så der kommer det til at være rigtig mange involveret der og få en stor rolle til i, hvordan det spiller sig ud derude. Vi tvinger dem jo ikke. Frivillige som melder, eller når vi lægger en opgave ud, så vælger de frivillige selv, om det er noget, de har lyst til at hjælpe med. Og så den måde igennem, så matcher vi interesse med opgaven, som skal løses. Så det er noget, de gør på egen hånd, vælger den opgave, de gerne vil være med til. Jeg er ansat ved Visit Aarhus som frivillig koordinator. Vi sidder 4 fuldtid hernede, som sidder og koordinerer de her 1800, knap 1800 frivillige, som vi har. Altså, vi har jo vores første krydstogtanløb her på lørdag, så der kommer til at ske rigtig meget. Så har vi Kong Arthur, og så kommer der et andet rigtig stort event, som hedder Trollship Race her til sommer. Og det er fra den 1. til 4. august, så det er vi også ved at finde en masse frivillige, som skal hjælpe til der. Det er i løbet af de her 4 dage, skal vi bruge ca. 350 frivillige. Så der kommer til at ske rigtig meget nede på havnen hernede også, hvor skibene ligger til lige her udenfor faktisk. Og så har vi jo en masse mindre opgaver, som også opstår. Vi har hjulpet med VM i Cross Country, som var ude på Moesgård nu her i den sidste weekend, hvor vi også havde en del frivillige med ude. Og så der var opgaver hele tiden, hvor de frivillige hjælper til. Så vi tror ikke på, at vi stjæler frivillige fra hinanden. Vi tror på, at frivillige vælger den opgave, som de har lyst til at hjælpe med. Og derigennem, så i stedet for at tage hinandens frivillige, jamen så beviser det på en eller anden måde, at er man frivillig et sted, jamen så har man også lyst til at være frivillig et andet sted. 30% af vores frivillige, de er mænd, og 70% er kvinder. Derudover så har vi en gennemsnitsalder på ca. 54. Så vi har rigtig mange pensionister hernede. Og det er også fordi, at frivilligprogrammet, som er her ved Visit Aarhus, det stammer fra Aarhus Kulturhovedstads frivilligprogram. Og der var det jo mange af de arrangementer, der var. Det var i dagtimerne. Så der er rigtig mange af de her pensionister og efterlønnere, som er holdt ved hernede. Og det sætter vi jo stor pris på. Og det er ikke sådan, at vi ikke vil have unge med. Det vil vi rigtig gerne. Og vi er også ved at lave nogle tiltag for at få lidt flere unge med. For at se, så vi kan få et diversitet i vores frivillige program. Og så vi har en god dynamik, som kan afspejle byen. Thank you.